Ej, det er bare sådan, ej, jeg kan tage op til. Vi har vores lille familie. Brilliant. Åh, min bukser. Velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi lave en meget anderledes video, og en video, jeg har glædet mig rigtig meget til at lave. Fordi at i dag, som I kan se på titlen, så har jeg tænkt mig at efterligne min storsøsters Instagram. Og hvis I ikke kender Melissa, så er min storsøster, og hun har verdens flotteste Instagram. Jeg ser rigtig meget op til hende. Og jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil prøve at efterligne hendes Instagram i dag. Fordi at jeg har set mange af de her videoer på Instagram her, og jeg elsker dem, og jeg elsker at se dem. Og jeg tror selv, at jeg vil have det rigtig sjovt med at lave dem, så det er selvfølgelig det, jeg tænker mig i dag. Jeg har en kæmpe fordel ved at lave den her video, i og med, at mig og Melissa, vi deler næsten alt vores tøj. Der er ikke rigtig noget, der hedder hendes eller mit, fordi at vi har lidt sådan fællesskab-agtigt. Så det har været rigtig nemt for mig at skaffe det tøj, jeg skal bruge til billederne. Men i hvert fald, så tager jeg min mor med i dag. Vi skal ud en masse forskellige steder. Vi tager rundt til alle de locations, hvor hun har taget billederne. Og igen har jeg en kæmpe stor fordel, fordi at det er mig, der tager hendes billeder. Så derfor ved jeg ligesom stort set, hvor alle hendes billeder er taget henne. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage det her som en kæmpe udfordring og se, om jeg kan ligne hende. Jeg hører nemlig tit, at jeg ligner hende, hvilket jeg er uenig i. Så nu kan jeg ligesom se, om jeg faktisk ligner hende på de her billeder. Da jeg lagde mig op i morges, der sørgede jeg for sådan der så vidt muligt. Og lægge det, som hun lægger det. Og der igen har jeg en fordel, fordi at når hun for eksempel skal til events eller noget, så er det ofte mig, der lægger hendes makeup. Og derfor kender jeg hendes makeup rutine rigtig godt. Så jeg har sådan der gjort det lidt anderledes, end jeg selv ville have gjort, fordi jeg prøver at ligne hende. Og det har jeg gjort ved, at jeg har ikke taget blush på. Det plejer jeg at gøre, men det gør hun ikke nemlig. Så jeg har ikke taget mascara på mine nederste vipper, fordi det gør hun heller ikke. Jeg håber ikke, det kommer til at regne, fordi så bliver det rigtig nederen. Men ellers så håber jeg egentlig bare, at det bliver godt. Hej venner, og velkommen tilbage endnu en gang. I dag der har jeg Melissa med. Melissa er lidt syg i dag, men jeg har formået at hive hende op af sengen. Så hvis hun er lidt grim, så er det derfor. men det der er lidt sjovt lige nu, det er, at Melissa faktisk ikke aner, hvad vi laver lige nu. Det ved I jo. Så nu skal vi ligesom have hende ind i det her, fordi det der er sket. Ja. Nu ved jeg ikke, det kan sagtens være, at du har totalt bustet mig. Men jeg har været ude de sidste 2 uger og rekreere din Instagram. Nej. Jo, jeg har. Det er løgn. Det er ikke løgn. Jeg troede, du havde. Har du ikke lagt mærke til det? Hvordan? Fuck, fordi mor sagde, du ikke måtte kigge på kameraet, fordi der var en hemmelighed. Ja, og så sagde hun ikke til mig. Så da jeg kom hjem, og der skete alt det der, så siger hun til mig, jamen jeg sagde jo til dig, nej, du gjorde ikke din bog. Ej, mener du det? Jeg skulle. What the fuck? Det der skete, det er, at jeg var ude og filme de der klip inde i byen, hvor vi tog hendes billeder. Men så da jeg kom hjem, så tog jeg ud og lavede et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede. Og da jeg kom tilbage, så var kameraet væk, og så havde Melissa taget det for at filme en video på mit kort, så det vil sige, at jeg var sådan. Hvad laver du? Og så havde mor bare sagt til hende, du må ikke kigge på kameraet, fordi Lærker filmer. Og så kigger man jo normalt, ikke? Det er det, og så troede jeg, du havde kigget. Nej. Nå, Melissa vidste ikke, hvad vi havde lavet. Jeg troede, du ville ikke mærke til, at det tøj var væk og sådan noget der. Jeg har haft 2 kæmpe poser ude, fyldt med alt det tøj. Din taske har været væk, din sko har været væk. Jamen, ja, jeg lægger ikke mærke til det. Ja. Super. Ej, hvor væk. Så det, der skal ske nu, det er, at efter hvert billede, så vil Melissa komme ind, og så skal hun simpelthen bedømme fra 1 til 10, hvor godt hun synes, jeg har klaret det. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Skal jeg se, hvor mange billeder der er? Ej, hvor det griner, mand. Der er 5 billeder i alt. Jeg vil godt lige sige, at det er mit absolut yndlingsbillede. Virkelig yndlingsbillede. Det er det allersidste, vi viser i den her video. Så I skal blive ved med at kigge, for jeg synes selv, at det var virkelig, virkelig, virkelig fedt taget. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv regnet med, at du ville gøre sådan noget. Men jeg altid håbede det, fordi det var virkelig nice. Ja, men man kan ikke bede sådan folk om det. Nej, nemlig. Så vil vi køre ud til vores første destination, og det er det her billede, som vi skal ud og tage nu. Jeg har taget solbrillerne på hendes værelse. Jeg skal lige fokusere her. Jeg har altså fundet solbrillerne på hendes værelse, dem har jeg. Og så blusen har jeg sådan freestylet lidt, fordi der har jeg bare taget en af mine egne og vendt den på vrangen, så den er helt hvid, fordi der står noget sort på min. Og det skal vi ikke have med. Så, og så har jeg sorte bukser, og så skal vi egentlig bare have bilen ind til byen. Så der kører vi ind nu. Der er det min mor. Hej mor. Og vi har simpelthen printet alle billederne ud, som jeg har i en mappe her, så jeg ligesom kan se på billedet, imens jeg, hvordan siger man det, så jeg kan se på billedet, mens jeg skal rekreere billedet. Ja. Så skal, ja. Mm.
mor tager tit vores billeder, så hun kender vinklerne og sådan noget, så det skal nok gå. Vi er nu kommet hen til den første destination, og vi er klar til at tage det første billede. Det er lidt akavet, fordi jeg havde ikke tænkt over det lørdag, så der er rigtig, rigtig mange mennesker udenfor i dag. Men jeg vil egentlig bare skifte til det første outfit, og så vil vi komme i gang. Når du kommer til at tro, at jeg er sindssyg for ikke at have noget tøj på sådan en kold dag. Finder du billedet? Ja. Got it. En lyserød og grå. Ja. Så. Ligner hun skulle sin søster, hva'? Det er svært, når man har pandehår, ikke? Jo. Ej, hvor er jeg grim med det her hår. Folk kommer til at tro, at jeg mærker, når jeg går ud af bilen sådan her. Nå. Vi har billedet her. Jeg dør, hvor pinligt det er. I'll do it for you, Melissa. Det første billede. Ja. Der har jeg været ude og rekreere det her billede. Okay. Ja. Og jeg har taget det her billede. Og det var sygt svært, fordi at jeg er totalt spinkel. Og det er vildt irriterende, og derfor ligner jeg sådan der en spinkel udgave af dig på den der billede. Ej, det ser jo sindssygt ud. Og det var sygt svært, hvor mange mennesker var der derinde, da du gjorde det. Ja. Der gik mennesker forbi hele tiden. Folk stillede sig i vinduerne for at kigge og sådan noget. Det er så akavet, og jeg synes, så meget til det. Ej, hvor er det grineren. Ej, men det kan jeg jo ikke. Altså, det er jo... Okay, du får en 9'er. En 9'er? Okay. Fordi det er vanvittigt jo. Det eneste, sådan, man kan sige jo, er, at hvis man ikke skulle give det 10, altså hvis man ikke kan give alle billederne 10, så er det sådan noget med, munden er ikke åben, dit lige hoved er ikke... Sådan det er, jeg havde lidt problemer med min vrede, fordi at jeg har pandehår. Det har du ikke. Så min pandehår, jeg fik et billede, der lignede på en prik. Jeg fik et billede, der lignede fuldt ud, men så gjorde mit pandehår sådan her igennem hele mit ansigt. Og så tænkte jeg, okay, jeg vil hellere have et, hvor jeg sådan her har lukket øjnene, end at pandehåret ligger det. Det er jo voldsygt. Ej, hvor er det sygt. Så er vi ved billede nummer 2. Men som I kan se her, så holder den der bil sådan der, lige foran den lygtepæl, jeg skal stå foran. Så det er jo lidt irriterende. Det er mega akavet, fordi der er sådan her 3 millioner turister herinde. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre, fordi at vi skal tage det foran en lygtepæl. Der står midt inde på sådan en plads, og jeg ved ikke rigtig, hvordan... Ej, der går en forbi. Ej, hvor pinligt. Hej. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal filme, imens vi tager billedet, men jeg må gøre mit bedste. Fuck ham, der kigger, altså. Nå, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal kringle det, men jeg må prøve at gøre mit bedste. Jeg har i hvert fald taget... Altså, jeg kan lige vise jer billedet. Det her billede, jeg prøver at tage. Og jeg har hendes bukser. De var ikke så svære at finde. De er rimelig nemme at se. Men jeg kunne ikke finde blusen, så derfor har jeg altså bare taget min egen. En, jeg synes, ligner den forholdsvis meget. Og jeg har taget alle mine smykker af, fordi hun har ikke nogen smykker på. Så det er sådan set bare det, og så nu vil vi prøve at gå ind og tage billedet. Det næste, der hører sådan en lille baggrundshistorie til. Okay. Fordi at som I jo har set i min video, så kørte vi ud til der, hvor et billede skulle tages. Men der, hvor det skulle tages, der holdt der en fucking lortebil foran. Oh, og så jeg kunne ikke rigtig gøre noget, fordi det var der, min mor skulle stå for at tage billedet. Så jeg har altså fundet et alternativ. Vi tog ind til Amalienborg og tager det i stedet for. Og det er det værste, du har prøvet, fordi at der går så mange mennesker derinde. Og folk de kigger, og folk, sådan nogle kinesere, de stillede sig op og tog billeder af mig, fordi de troede, jeg var en eller anden attraktion. Det var virkelig ikke godt. Det er simpelthen det her billede, jeg har været med at rekreere. Okay. Og jeg er kommet frem til det her. Ej, hvor er det sygt, mand. Det ligner mig. Ej, hvor er det mærkeligt. Hvordan har du fundet alt mit tøj, når jeg engang ser? Ja, jeg var derinde den der aften, og jeg skulle tage nogle billeder med mor i morgen, kan jeg ikke lige kigge i dit tøj? Og så jeg var helt sådan nede i tænken på min telefon, det var for at tjekke, hvad du havde på. Og så den morgen efter, mens du sov, gik jeg ind for at tage tasker og sko, fordi jeg tænkte, du ville lægge mærke til det. Fordi dine sko hænger jo inde på dit værelse. Jamen stadig, du har ikke lagt mærke til det væk. Så tænkte jeg sådan, hvorfor lægger jeg ikke mærke til det? Fordelen ved at have, Melissa, det er, at du ikke lægger mærke til det. Det er ikke lige så godt som før, ja.
Men det er jo klart, når det ikke var det samme sted. Det her får... Ej, benene er også bare spåret, altså. Okay, det får... 6,5. Vi kører mod Amager igen og skal til at tage det næste billede, som er det her. Det ligger egentlig bare nede ved Klovermarken, ikke så langt for os. Så det burde være til at overskue. Jeg har i hvert fald fået skaffet hendes jakke. Det er den samme, hun har på på billedet. Og så har jeg bare taget nogle af mine egne sorte bukser og en sort bluse, fordi at jeg vidste ikke, hvad hun havde på. Og så har jeg også taget hendes sko og hendes taske hjemmefra. Så 20 stjålet. Ja, hun ved det stadig ikke. Jeg tror ikke, hun har fundet ud af, at jeg tager det endnu. Det skal jeg lige sige. Jeg har desværre glemt at filme, at jeg tager det her billede. Fordi at da vi kom ud til destinationen, så holdt der en mand der, hvor jeg skulle tage... Altså han holdt sådan en bil lige der, hvor jeg skulle tage billedet. Og han ved mig at kigge vildt mærkeligt på mig, og så tænkte jeg, okay, jeg skal aldrig møde ham igen. Så jeg tog billedet alligevel, men som du kan se på billedet, så ligner jeg det der billede, ikke? Så jeg tænkte sådan her, okay, ham der tror i forvejen er mærkelig. Måske skulle jeg da være med at sætte kamera op i hans ansigt. Så det gjorde jeg altså ikke. Så jeg slipper det med os. Fordi der ligger sten. Og så var det vildt svært, fordi at du holder sådan her. Og så gør du med hovedet sådan her. Det er naturligt at gøre sådan her med hovedet, når man holder armen her. Og jeg kunne slet ikke finde ud af, at jeg... det gik slet ikke. Det er typisk slet ikke, at jeg kunne finde ud af. Men jeg kom frem med der med noget. Jeg ligner, det der synes med de her billeder, det er, at jeg synes selv, de ligner ret godt. Jeg ligner bare en udgave af Melissa på alle billederne. Synes jeg selv. Det ligner sådan, at den der akkede søster, der prøver at være lige så sej. Men det er det jo også lidt, så... Jeg kan ikke benægte. Det er jo bare sygt, det her. Okay, det her, det får 8. Fordi det er virkelig sindssygt, at du sådan står på næsten præcis samme måde, som jeg står. Det er, for, du får ikke 10, fordi at tasken ikke svinger, og jeg ikke er foran. Ja, det er rigtigt. Jeg bøjer mig stødet for mesteren, det vil jeg gerne sige. Hej venner. Det er nu et par dage senere, og jeg tænker, at jeg skal videre med den her video. Jeg skal til at tage det næste billede, og det er det her billede. Det er også derfor, jeg har den her lille bukse body ting på, fordi at det er altså den, hun er på det næste billede. Det er også derfor, jeg talte lidt lavt. Det er fordi, hun ligger lige der, og hun skal ikke finde ud af det. Det er, hun ligger derinde, hun skal ikke finde ud af det. Men i hvert fald, så vil jeg prøve at tage det her billede, mens hun er hjemme. Jeg kan ikke rigtig få billedet til at ligne det 100%, fordi at det var taget i et sommerhus, vi var i, hvor der var en dør bag ved køleskabet. Og det har jeg ikke herhjemme. Så det kommer ikke til at ligne helt, men jeg har tænkt mig at gøre mit bedste for at få det til at ligne så meget som muligt. Og det var hyggeligt. Nå. Så mig og min mor vil egentlig bare gå ud i køkkenet nu og se, om vi kan få billedet. Jeg har som sagt den her buksedragt på. Hun har, eller buksedragt, der hedder en bodystocky eller sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Den har jeg på. Og så har jeg også en scrunchie, fordi hun har et scrunchie i håret. Min er dog bare lyserød i stedet for lilla, men jeg kan altså ikke finde den anden. Selvom den, hun har på billedet, det er faktisk min. Jeg kan ikke finde den. Så nu har jeg den her. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil prøve at snippe ud, og så skal hun bare ikke ud i køkkenet, mens jeg tager det billede, fordi så kan jeg ikke redde den. Lige have mine smykker af. Det skal jeg hver gang, jeg tager de her billeder, fordi Melissa, hun går ikke med smykker. Så jeg skal jo ligne hende, så nu gør jeg det sådan her. Og jeg håber, billedet bliver godt, fordi jeg har såret hjemme hos en veninde. Vi var ude i går, så jeg har makeup på fra i går, og jeg har sådan der ikke rigtig såret, så jeg er mega træt. Så jeg ser lidt slask ud i dag, men jeg tænker, at det er ikke noget lidt facetune, jeg kan klare det. Det er jeg faktisk ret spændt på, fordi det ved jeg ikke er godt sådan helt. Det ligner ikke dit billede, fordi at det var et billede, jeg tog af dig, da vi var i sommerhus. Så jeg kunne ligesom ikke rigtig gøre noget, fordi du havde et minikøleskab, hvor så kæmpe stort. Jeg prøvede sådan at tømme køleskabet, men det gik heller ikke rigtigt. Og så har du et vindue bag døren, og det snede, og jeg var bare sådan, nå. Men jeg kan gøre mit, det prøver ikke, det er som om, man er i en drøm. Det her, det var vildt svært, fordi du var hjemme, der jeg tog det her. Det er jo i køkkenet, og når man står sådan her halvnøgen ude i køkken, ja, med et kamera sat op, og en mor, der tager billedet, så skal du bare ikke ud i køkkenet. Ja, jeg var sådan, du skal ikke ud i køkkenet. Jeg tænkte, det går ikke. Men
Vi tog det. Og vi fik det her ud af det. Nej, hvor er det flot. Nej. Du lige når en eller anden Marilyn Monroe eller sådan noget. Ej, hvor er det fucking godt, det her billede. Det er jo meget bedre end mit. Nej, det er ej. Det er meget bedre end mit. Jeg var så akkert, fordi jeg havde sovet hos Maria der, så jeg havde daggammel makeup på og uget hår, så jeg prøvede virkelig. Ej, det er så flot. Ej, det her, der skal du poste på Instagram. Ej, det er meget bedre end mit. Du får 12. Oh my god! Hej venner, og velkommen tilbage endnu en gang. I dag skal jeg simpelthen til at tage det sidste billede. Og det var faktisk ikke planen, at jeg ville tage et billede i dag, fordi at jeg har ikke makeup på. Og derfor tænkte jeg sådan der, at så ville jeg ikke tage noget billede, fordi så ville jeg se dum ud, så ville jeg ikke kunne lide det alligevel. Men Melissa er simpelthen lige taget til event, og det giver mig jo en perfekt mulighed til at kunne tage billedet, uden at hun ligesom finder ud af, at jeg tager de her billeder. Så jeg har valgt et billede, hvor man ikke rigtig kan se hendes ansigt så meget, sådan så man ikke lægger mærke til, at jeg ikke har makeup på. Jeg kan lige vise det her, det her er det her billede. Og det her billede er meget anderledes fra hendes andre billeder. Det er også derfor, at det er blevet rigtig populært, fordi at det står lidt ud for alt det normale. Så det har jeg simpelthen tænkt mig at rekreere i dag. Rekreere, jeg siger det ord ret meget, det lyder ret mærkeligt. Men jeg har været inde og finde tøjet. Det var virkelig, virkelig nemt faktisk. Og nu har jeg fået tøjet på, og det er en af de ting, jeg synes er ret sådan, sjovt ved Melissa, det er, at hun kan tage tøj på, som får en til at ligne en hjemløs, men så stadig for et fedt billede, og det forstår jeg ikke lige. Men fordi jeg har tøjet på lige nu, blusen og de her bukser, og hendes fine sko. Og så vil jeg egentlig bare, jeg ved, at billedet er taget ind i vores stue, så jeg vil egentlig bare gå ind og tage billedet. Mine forældre der er der lige, men de må godt se på, det er fint. Er vi lidt opmærksomhedskrævende nu, hva'? Ja, jeg tror, han har også haft nogle forretningsaventyr, som ikke er brugt på det. Den sidste firma, han har startet. Hej! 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 Der er noget andet. Jeg synes, at jeg måske skulle tage hans forretning på et tidspunkt, hvis det kan lade sig. Og nu skal vi til mit yndlingsbillede. Og det er mit yndlingsbillede, fordi jeg selv synes, at det ligner sygt meget. Altså jeg ved godt, at min redigering er ikke særlig god, fordi at jeg prøvede ligesom at finde de filtre, hun havde brugt. Så det lignede, men det var jeg ikke særlig god til. Så det her hår, det skal det være at fuck med mig lige nu. Så jeg har gjort mit bedste, og det er det her billede. Okay. Og det tog jeg i går. Jeg havde faktisk besluttet for ikke at tage flere videoer, men så var det sådan et, åh, jeg tager til event. Og så var jeg sådan et, det er en perfekt mulighed, ikke? Jeg har altså taget det. Og jeg synes faktisk, at jeg synes faktisk, jo, det gjorde jeg. What the heck, man. Det er jo som om, det er mig. Hvis jeg kommer over og vil det, at du har kørt den. Hvis det er fedt, du tager imod det sådan der, jeg tænkte sådan der, oh, nej. Fordi altså, jeg var også der, jeg sagde til hende, at vi skulle filme en video i dag, og så hun sådan, åh, hvad skal vi filme? Så siger jeg, jeg har en idé, men du må ikke vide det, og så hun sådan, hvad skal jeg gøre? Ja, jeg kan forstå dig. Men det er en god overraskelse, det her. Det er godt. Ej, jeg troede virkelig, du havde fanget den. Altså, det troede jeg virkelig. Ikke. Jeg havde ikke nogen som helst idéer, at du nogensinde ville tage initiativ til at lave sådan. For det er jo, det er jo ikke, fordi det er en svær video, men det er meget, man skal. Det er meget arbejde, det har jeg også fundet af. Men helt seriøst, så var det den her video, der gør, at jeg startede på YouTube. Fordi at jeg så gerne vil lave sådan en her video. Så jeg blev nødt til at starte for at lave det den her video. Det er jeg også her gerne vil lave det her. Ej, hvor er det sygt. Hvorfor lave det? Vi kan lave sådan en sammen, hvor vi finder to af sådan et par på Instagram. Så kan vi gå ud og lave deres. Ja, det gør vi. Sig, hvis I vil have sådan en video, så laver vi sådan en video. Thumbs up. Synes godt om. Abonner og subscribe. Sådan en af jer. Nej, det skal jeg heller ikke. Det er så meget at sige, jeg synes, det er irriterende, når folk er sådan lidt. Yeah. Husk at subscribe til min kanal, hvis I gerne har gjort det. Subscribe, hvis I gerne subscribe, og hvis I gerne vil det, så har jeg allerede gjort det. Det er godt, at I er ens på det punkt. Og så en god thumbnail, det her. Og vi skal lave sådan en thumbnail eller sådan noget. Det gør alle bare. Det er virkelig vanligt. Men det er også sjovt. Tidspunkt. Det fanger også. Ja, ja. Det er fandme godt. Du får en klar 10'er. Stop. Det er alt for meget, Melissa. Jeg ville have givet dig 9, men der fandt jeg ud af, at det ikke var din skyld, fordi at jeg har bukket hatten. Ja, det er dig, der har gjort det. Jeg sad og synes, jeg på hatten i sådan der 20 minutter for at prøve at få den til mig. Jamen, det har jeg ikke prøvet. Men det var fordi, da vi skulle til Dubai, så ville jeg tage hatten med. Men så var Armin sådan, er du sikker på, at der er så mange hatte dernede? Og så var sådan, ja, okay. Har jeg været i problemer, fordi du
prøvede at pakke en hat ned i en taske. Jeg sad sygt og tænkte, hvordan kan det være rigtigt? Men det er fordi, jeg fandt noget i sådan en åndssvagt vasketøjskur. Yeah. Så jeg troede, det var den, der havde gjort det. Nej, det er mig. Ej, det er fandme flot. Ej, du skal fandme lige have en hånd. Kunne det blive noget ekstra klar? Det kan jeg ikke finde ud af. Men det er Men det var ikke det. Ej, hvor det nice. Ej, hvor det sygt. Så nu har I i hvert fald fået mit tag på det her. Jeg tænker, at jeg helt vildt gerne vil lave en tour, fordi jeg kunne godt tænke mig at have nogle flere sådan selfies med. Yeah. Og jeg kunne godt tænke mig at have sådan nogle lidt anderledes billeder af. Godt. Vi laver en par to, hvis I gerne vil have det. Selvfølgelig, jeg vil jo ikke lave noget, I ikke gider at se. Så hvis I vil have en par to, så se det, så laver jeg det. Og så tager vi mig ligesom ind igen. Ja, yeah. Og så kan vi også lave en sammen, fordi det kunne være sjovt. Ja, fordi der er sådan nogle folk på Hvorfor? Hvilken side vil man være? Jeg ved det ikke. Ikke den i hvert fald. Ja, det er siden. Vi laver sådan en, hvor vi finder to, og så rekreerer vi billederne sammen. Det gør vi. Det gør vi. Det gør vi. Det gør vi. Ej, hvor er det nice. Jeg glæder mig til, at du poster det. Ja, det gør jeg også. Du skal se resten af videoen jo. Nå ja. Det skal nok blive godt. Men i hvert fald tak, fordi jeg har set med, og jeg håber virkelig, I kunne lide det. Jeg har i hvert fald gjort mit bedste. Det har virkelig været hårdt arbejde. Jeg kunne godt lide det. Det var godt. Hej, skat. Skal Palma lige sige hej? Hun har fået et godbin. Godbin? Hvad er det? Du siger altså godbin. Det hedder en godbid eller et kødbin? Jamen, jeg kan ikke finde ud af det, men Jesus. Hun har fået en godbid. Eller en ben. Jeg ved ikke, hvad det er. Det hedder et kødbin. Hun skulle være stille, så vi kunne filme den her bil. Det er vores lille familie. No. Ej, hun gav mig lige lusse. Hun gav mig lige lusse. Du gav mig lussing lige før. Hvad? Inde i stuen. Nå ja. Palme, hun kommer sådan en gang om dagen, fordi hun må ikke komme ind på mit værelse, ikke? Men nogle gange, så lader jeg lige døren lidt åben, fordi jeg tænker, hun kan ikke komme ind alligevel. Det kan hun godt. Og så gør jeg ikke 2 sekunder, så spænder hun ind på mit værelse. Så går jeg ind på værelset. Så skynder hun sig at tage en af mine sokker, og så spænder hun ud igen. Det kan hun også mig. Jeg tror, hun har taget 16 af mine sokker. Det er også det, fordi mig bruger forskellige hvide sokker. Ja. Så hun tager dem alle sammen ind i stuen, og så bliver de blandet sammen, og det var sådan noget. Oh no, ikke? Ja. Men tusind tak, fordi jeg sendte med i den her video. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den, og at I var underholdt. Mhm. Ja, den her tot skal lige være, fordi jeg ved, at den er redigeret, tænker jeg, hvorfor er du grim nok? Kunne du ikke have gjort noget det, mens du filmede det? Sådan der. Tak fordi I har set med, og jeg håber rigtig meget, at I har nydt den her video. Og så ses vi ellers bare næste gang. Og forresten, jeg har fået vildt mange spørgsmål på Instagram her for tiden, om jeg er stoppet. Det er jeg ikke. Jeg er bare ikke særlig aktiv, fordi at jeg går i skole, som jeg også har sagt før. Så I skal bare vide, jeg er ikke stoppet, det har jeg ikke tænkt mig. Jeg er først lige gået i gang. Yeah. Men jeg er bare lidt sjældent skolefylder, men det tager vi, ikke? Nå, farvel venner, og have en rigtig god dag. Hej hej. Hej hej. Husk at følge hende på Instagram, for hun poster snart et meget flot billede. Ej, men jeg glæder mig virkelig til at se det der. Jeg kan ikke bøje mig mere. Det går hun bare der. Så okay, tak fordi du har set med. Hej! Hej.